Ej, det er valgfilmer, I kan så sætte jer ned. Velkommen. Vi befinder os i den lille by Skæring, hvor indbyggertallet ikke sniger sig over antallet af tilskuere til den lokale fodboldkamp mod de andre bønder på egnen. Her møder vi de tre raske drenge Egon, Benny og Kjeld. Egon er i børnehjemsbarn og den klogeste dreng i byen, og synes derfor ikke, det er specielt fedt at være i klasseværelset og høre om ligegyldige ting som plus og minus og hvad pokker der byggede pyramiden. Nej, han havde altid gang i de mest snedige planer. Egon er udvalgt blandt 5 børn, hvor en af dem står til at blive adopteret af byens rigeste familie. En familie, der ejer Møns minkfarm, men mangler deres øjesten og derved arving til heldigheden. Han er grov, men han er sjov. Han er fræk, og han kan ikke blive
bedste venner. Det er tit kaldt, jeg skal prøve at høre venligste oplevelser. Dog ikke altid det går godt. Sidst denne kald i gips 3 uger. Kalder lidt af en charmetrol, og klassens smukke pige Vonne har et godt øje til ham. Hvor kan det ikke lige forstå på dem 4? Ja, det var godt, at vi kunne mødes, hvis så går det varsel. Kom vi godt frem her, Franskjør? Tak fordi du spørger. Det var en dejlig fodtur. Det var dejligt. Vi så masser af røve til Danmarks stoltlandskab i jagt. Skal vi så se at komme i gang? Jeg har etableret aftaler i dag. Ej, sikkert nogle fine drenge. Lad mig så nærmere. Kom næste gang, Basen. Puha, han lugter ikke godt. Goddag, Fæge. Mit navn er ikke Olsen, men det er der på. Det er sikkert en hæftig ung mand. Puha. Hvad så der, Smukke? Jeg hedder på. Hej. Ja, er det ikke bare nogle dejlige drenge, jeg har her på børnehjemmet? Så min sukkerlåse. Har du besluttet dig? Ja, vi har intet dårligt at sige om nogen af drengene. Det bliver et lidt svært valg for mig. Hvad der står mellem Bo og den unge her Olsen, som jo nok er min favorit. Jeg skal få gjort dig to forskellige klar for det selvfølgelig. Men man skal jo ikke tage den beslutning, hvilken dreng det skulle være. Fint. Vi siger tak. Efter at Egon Olsen har været inde på Sørens kontor og har mødt herre fru von Skjold, nåede han Kjeld og Benny Skovgaard. Her fortæller han dem, at han er favorit til at blive adopteret på den rigeste par. Kjeld, hvad laver vi nu? Ja, du er altid sammen med Egon og Benny. Stærkest dig, Egon. Ja, selvfølgelig. Kommer I med, eller hvad? Havde vi ikke en aftale om programmet? Ja, hvor skal nok. Kom, Benny. Du må hellere gå. De lusepuster, skide amatører, de tænker ikke på andet end de piger. Skoleleder har ret til at få højere end 20 kroner. Hvad siger du til det, Pernille? Åh, for helvede. Jeg vil ellers skulle pisse. Jeg siger på, ser de 20 for højere med 30. Det var sgu godt ikke at blandt uventet til adoption. Så det var forhåbentlig en blikning. Laver igen. Ja, men husk nu på, det er denne kuffer, som skal gemme sig vejen. Siger vi rene vil sætte stopper for hele adoption. Ja, og skjør med uskyld ikke se papirerne. Bare roligt, så. Jeg skal nok skaffe papirerne af vejen. Kom nu, Lene Dikter, til at melde. Slap dog af, Sand.
Jamen, det skulle passe. Nå, så er det dig. Sam og jeg er tilbage. Hvad siger du til det? Nu se. Så skal jeg jo lille passe. Har nu været lort. Hvad med dig, Sam? Jeg skal stille til licensen. Jeg ser dig for. Okay, Sam, jeg er klar til at tabe 2 ens. Hvad siger du til det? Jeg har 3 ens. Penge. Skål, eller snusen bliver det skål. Skål! Jeg tager papirerne med og skaffer den af vejen. Tæller kælder Benjamin papirerne. Langt hen. Begge sprækker til vinduesåbning. Biltelefon og en lykkehusbatteriet. Skide godt, ikke? Nu er det ikke farligt, vel? Du kender jo Yvonne. Kæld for fan. Du ved jo, når England bliver den rigeste dreng i byen, kan du give Yvonne lige, hvad hun vil have. Okay, hvad er Yvonnes skyld? Vi går venstre. Kom, drenge. Vinduet er herovre. Skide godt, ikke? Kæld for helvede. Læs op. Ja, måske nok. Kjeld, er du klar med telefonen? Ja, måske nok. Den skide telefon, lige midt i nyhederne. Hallo? Du har ringet til den Flemming, jeg er en høj person. Hallo? Så er det nu, Benny. Far på at få åbnet det vindue. Yes, så er den klar. Fix og færdig. Er det pizzeria? Jeg vil gerne bestille 2 nummer 6. Pizzeria? Og du være åndssvag? Undskyld. Forkert nummer. Farvel. Ja, farvel. Kæld for helvede. Pizzeria. Tænker du ikke på noget mad? Så, Benny. Har du flasken, Kjeld? Ring op igen, Kjeld. Benny, stang. Kom her, ikke? Skide godt. Ikke igen. Lige midt i sporten. Hallo? Jeg vil gerne bestille 2 pakker pomfritter og 1 nummer. Hvad fanden er det nu, dig igen? Hvad er det dog? Du har ringet forkert. Nej. Jeg har ringet 35 46 47 85. Det er et pizzeria. Det står selv på brochuren. Nej, gik spade. Sig du, hvad du trykker. Det er 35 46 47 48. Undskyld. Det beklager jeg. Farvel. Ja, farvel. Godt, Kjeld. Så nu venter vi bare et par minutter, så skal den nok skille øje. Skide godt, ikke? Hvad fanden? Synes du rumler i maven? Fy for helvede! Kom ud for helvede. Det var sgu godt. Det var det mærkeligt, at jeg skulle spise så meget. Hvor fanden er min mad?
Jeg kender lige stedet. Skide godt, ikke? Kom, Kjeld, vi må hellere gå. Nej, jeg kan altså ikke. Jeg har lovet, de var at komme til ting. Mohammed! Mohammed! Hvor fanden er du? Er det en dyne? Hvor har de her kufferen? Nej, der er noget pakke over vej. Nej, de spørger den kuffert med ikke et papir omkring. Den står der opvasset. Nå, okay. Vi skal have de papirer, skaffer jeg. Hey Mohammed, hvordan går det? Hej. Han har sgu travlt, hva'? Han havde kufferten. Godt, I kunne komme. Der er et stort problem i sagen om Egon. Ej, for pokker. Hvad nu? Kufferten med hans papirer er forsvundet fra pedellens kontor. Bare rolig, Søren, det dukker nok op. Jamen, den har før glemt, hvor han har lagt tingene. Muligvis, men jeg går hen ved siden af på pedellens kontor og ser, om jeg kan finde dem. Ej, det kan man da ikke. Det er hans eget hjem. Ja, for ellers risikerer vi at blive på skolen, i stedet for at vide, hvad plejer. Ja, det ville jo rart for alle, hvis kender Benny fik andre kammerater end Egon. Efter at have overhørt samtalen på lærerværelset, vil Egon nu gøre alt for at Bo ikke får papirerne og skaffe dem med vejen, men han får problemer undervejs. Bo, du har noget, jeg vil have. Skal ikke snakke sammen til Egon. Kom, Kjeld. Skal nok. Måske er der ikke noget, vel? Så, nu er det kun dig, Marco. Hit med køffer. Niks, det er min klem. Din hængerøv, skudspræller og usamatør. Hit med det. Slip mig så i skidespræller. Ja, lad os det. Kom med mig. Papirerne hen ved siden af. Det gør jeg sgu længere, dreng. Lad os komme ud herfra med en klub. Jeg har en plan. Skide godt, Egon. En plan som helst. Nu skal du høre. Benny, du hænger dig på personalensvar. Skide godt, Egon. Så Værsgo, følgende. Hermed indkaldes I til at afslutte adoptionsmødet. Mødet vil finde sted på Søren Vestergaards kontor den 23. i 5. kl. 12.00, hvor der vil blive fremlagt papirer vedrørende de 2 udvalgte børn. Derefter skal valget af adoptionsbarnet træffes med venligheden Søren Vestergaard. Denne mail sender du til adoptionsforældrene og forvaltningen. Jamen, så lyver jeg. Det vil jo være en morsom. Luk røven, Kjeld, op i røven i røven. Det siger jeg, Benny. Så taler det om søvårene. Så sørg to. Vi mangler lige for skrevet en sidste mail til Søren med venligheden forvaltning.
og nævn endelig papirerne. Sendt. Komme til dette møde, hvor vi skal finde ud af, hvem vi vil adoptere i dag. Ja, lad os endelig få kandidaterne ind. Bo, Ikker, hvad så kom her? Nej, se. Hvad ser I fine ud i dag, drenge? Tak lige måde, fru. Men inden vi træffer det endelige valg, skrev du sådan, I havde noget papir på drengene. Nej, det passer ikke. Vi har ingen papir på drengene. Jo, se selv her. Hvad? Jo, du har det fra tjek og pengeskab. Nu når vi har læst papirerne, har vi nu valgt at adoptere Bo. Pisse os! Ja, det var sgu en god plan, Ikker. Men uden dig, Benny, var det ikke lykkedes. I altså, Connie, du skal se og holde op med det pjat. Jeg henter lige lidt sodavand til jer, jeg må være tørstig. Hvor er det dog hyggeligt herhjemme på Tyveren. Ja, det er meget bedre, end at være på café eller i biografen. Ja, det er dejligt, gode venner. Jeg er glad for, at jeg blev. Men ikke altså, jeg synes, det var lidt hårdt for Kjell. Han havde sat en lille følsom blomst. Jeg venter dog. Jeg bliver helt flov. Du er så sød. Og hold op med det sød pis. Jeg har lidt sodavand. Lad os skåle for vores venskab også. Hør, Kjeld, og jeg lader os nu håbe, god fryser til den røv, vi læser af mig med en klap torsk. Skål! Jeg har en plan. Det bliver alle tiders kup. Kuppet over alle kup. Kom så, Kjeld. Stetoskop, gummihandsker. Ja, jeg skal nok. Skib, det går ikke. Der er ingen tvivl. Det er ham. Olsen hedder han. Jeg har en plan. Det bliver alle tiders kup. Kuppet over alle kup. Kuppet over alle kup.